Are you ready, Freddy? I'm ready. Der var sådan nogle unge piger, der lige gik. Det synes jeg er nede. Og det var ærgerligt. Ja, det er jo det segment, man henvender sig til, ikke? Ja, det er det. Har du advaret om, at der vil forekomme grimme ord? Ja. Godt. Bare fordi jeg så, der jeg er nogen, der havde du er børn. en af de største. Så, Men kom indenfor. Ja. Jeg tror, det er fint at gå i gang nu, Keith. Okay. Kom gennem forruden, ud af forhuden, landede på lammehuden, slog sig foran på knæktuden. Men ville ikke have været togturen ud for uden forhuden, for forhuden ikke forhold, for hulen og desuden kom han til at vende skuden, snor i kajakken, snakke sniksnakken, børste tandplakken, nakke læderjakken, barbe på sjaktobakken. Så kom hun til at ridse ham i lakken, glat ham i nakken, tage ham på pakken. De kom samtidig på forskin, ikke lammehude. Han kom på hendes bløde kind, de begyndte at tude. Åh Gud, hun kom ind i ham og ude i naturen, i skoven, for neden og for oven. Hun kom som klovn, bagte ham som en ovn og og kirkeklokker, nu er de med roven. Det giver ingen mening, det er derfor, det er fedt. Nice signet.